Jeg har været på noget kursus, hvor jeg fik præsenteret nogle nye instrumenter. Det gør man jo tit. Men jeg har fået introduceret de her nye Dark Dyne instrumenter fra LM. Og nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan det fungerer, når man skal applicere plasten, fordi de ikke, og det er ret enestående, ikke hænger fast i plastmaterialet. Jeg har selvfølgelig ikke bondet, fordi det kan ikke rigtig lade sig gøre på en plasttand, så vi får nok en overgang rent visuelt, altså en hvid linje mellem fylling og tand, fordi plasten skrumper, den ikke hænger fast i plasttanden. Det er der ikke noget rigtigt at gøre ved. Men i øvrigt, når I applicerer på sådan en kindtand her, så husk aldrig at putte spidsen bare ned i den approximale kasse, fordi så fanger I helt sikkert luft. Men ligesom når man støber et gipsaftryk ud, så læg plasten herop for oven i en lille klump, så I er klar på, at I kan få det ned i kavitetsbunden, og så tage et instrument, og så stille og roligt applicere det ned langs med kanten og udnytte de tixotrope egenskaber. Og så kan I se, som sagt, at det hænger ikke fast i materialet. Og så skal jeg have det helt ned i bunden, så jeg er sikker på, at jeg ikke fanger luft. Nu opfører det sig lidt anderledes, end det vil gøre i en tand, netop fordi der ikke er noget bonding på. Så det hænger ikke særlig godt fast i plasttanden, så derfor så vil det have sådan lidt mere at delaminere her, men det kan vi nok godt leve med. Nu er jeg sikker på, at jeg har fået fyldt bunden op hernede. I fjerne det der overskud. Og så kan jeg så lyshærde det første lag. Sådan.